Så står menuen på jomfruhummerhaler med grøn pesto. Lige for at vise, hvad grøn pesto er for noget. Så er det basilikum, det er bredbladet persille, snittet, det er mandler, det er hvidløg, salt, peber og olie. Du tager bredbladet persille, der tager du fordelingen 2 til 1, det vil sige 2 gange bredbladet og så 1 gang basilikum. Så tager du cirka 100 gram mandler, så har vi rigeligt med hvidløg. Mængden afhænger jo selvfølgelig af, hvem der gerne vil have det. Jeg bruger i det her tilfælde 9 fede. Og så bruger jeg rapsolie og salt og peber. I denne her øjeblik, så skal vi lige blande det sammen. Så blev pestoen færdig. Og der har vi brugt den samme bøtte, som vi har haft olien i. 3/4 op, så du kan ryste den. Lidt rester. Og så er de stængt over. Så skal de lige ind og trække lidt. Det kan variere alt fra en halv time til 3 timer, hvad man nu synes. Men i køleskabet kommer de, og i ovnen bagefter ved 200 grader i omkring 15 minutter eller sådan noget. Bon appetit. Så er vi færdige med jomfruhummerne i pestoen. Fået 20 minutter i alt med 200 grader. Prøv lige at se, hvordan vi skal have klemt det til der. Ind bagved. Og så har vi lidt gasstreng der. Vi bare fjernet over. Sådan. Og vi tager ind med. Det her, det er der er det gasstreng der. Fjerner vi. Sådan der. Så er der jo så gået 20 minutter. Der er ikke ret mange tilbage. Fanden der går på stedet igen. Det gjorde det også. Så er også lægge lige derude igen. Du er dygtig sammen. Så var dronning i tv. Kæften han bliver gennemkørende. Ja. Og det er den sidste over, hvad med den? Det er den, der var blød. Så er den over blød. Ja. Jamen,